Uwe her. En uhyre intens kamp, må man sige, og vi tager jo desværre 3-2. Er der noget, du kan tage med herud fra sådan en kamp her, som er så tæt? Jamen, man kan altid tage nogle af ting med fra sig. Jeg synes, at der lukker point i den her kamp, så det er selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke får point. Vi har rigtig gode muligheder for at få point med her fra Vendsyssel. Det viste kampen. Vi havde to store chancer i overtiden, hvor vi kunne udligne, men desværre var vi ikke afgørende dygtige nok i dag. Det synes jeg ikke, vi var. Hvordan så du de to halvleje, fordi vi kommer skidt fra start i første halvleje, virker måske lidt nervøs og sådan noget. Hvordan ser du de to halvleje? Jamen, jeg synes, det er egentlig to hold, der kommer skidt fra start, bortset fra, at de får et mål. Altså, det er jo masser af dueller, som man kunne forvente sig måske, der var der 90 minutter. Altså, det er jo det, man kan forvente, når to hold, som os, den måde, vi spiller på, så kunne man godt have forventet, at hele kampen var blevet ligesom første halvleje. Det gjorde den ikke. Heldigvis får vi skilt kampen af i anden halvleje og får sat nogle rigtig gode angreb op. Og vi skal jo allerede udligne, Per kan skal score på den store chance, han har. Og vi har også mulighed i første halvleje, selvom at det er meget duel. Altså, jeg synes, første halvleje, altså, det overrasker ikke mig. Altså, det var sådan, som man kan forvente kampen blev. At så er det blevet løst op i anden halvleje, der blev skabt så mange chancer, så vi kan stå med en ærgelse herover, at vi ikke får scoret et mål mere. Det er selvfølgelig en anden sag.